God aften og velkommen til det individuelle VM i Speedway fra Vojens Speedway Center. Dagens danske favorit Hans Nielsen har denne opskrift på at hente endnu et individuelt VM hjem. Forhåbentlig 5 starter der for mig, ja. Men ellers så er det selvfølgelig hjælper det med erfarenheden, som jeg har i hvert fald. Men også gnisten skal være det selvfølgelig, den synes jeg også, jeg har. Cyklerne skal gå godt, de skal gå stærkt nok selvfølgelig. Jeg synes min, de går godt. Lidt held på dagen. Og hvis alt det, du kan få det på en dag, så vinder du i hvert fald. En anden dansk medaljekandidat, Tommy Knudsen, er med for 6. gang i kampen om det individuelle VM. Hidtil bedste resultat er bronzemedaljen helt tilbage fra 1981. Tommy er første dansker på slaggerne i Vojens Speedway Center. Vi vil være klar til første heat her på Vojens Speedway Center. En pragtfuld aften. Jeg ved ikke, hvordan vejret er i resten af Danmark, men her er der i hvert fald bravende sol i Sønderjylland, og 20.000 tilskuere omkranser stadion, så rammen er simpelthen perfekt. Om det så også bliver en stor dansk speedway-aften, ja, det kan vi få et godt billede af allerede her efter første heat, for der skal vi nemlig se en af de danske storfavoritter, Tommy Knudsen. Der er 3 danskere med i finalen, Tommy Knudsen og Hans Nielsen, og så debutanten Jan Stegmann. Med al respekt for Jan Stegmann, så vil det være en sensation, hvis han vinder VM-titlen. Men derimod både Tommy Knudsen og Hans Nielsen har gode muligheder. Hans Nielsen har jo prøvet det 3 gange før, Tommy Knudsen aldrig. Så for 32-årige Knudsen er det ja nu eller aldrig, for fra næste sæson indleder man et Grand Prix-system, en Grand Prix-serie, som man kender det fra Formel 1. Det indfører man også her i Speedway-sporten, så det er altså sidste gang, man afvikler VM-finalen på denne traditionsrige måde med en one-night stand, en aften, hvor det gælder. Og Jan O. Petersen, du vil selvfølgelig selv have været med dernede, helst været med dernede, verdensmester i 1991, det blev den eneste titel, du fik, så sagde det en grim skade der ud af billedet. Lad det være historie, men Jan O. Petersen, du er ekspert, du har kørt med alle de gutter. Tror du, det kan blive i aften, at Tommy Knudsen her i rødt, han gør det? Helt sikkert, han er meget opsat på at vinde i aften. Han har arbejdet på det her i mange år, og jeg tror nok, han tror, det bliver hans aften i aften, og derfor er jeg sikker på, at han har den fornødne selvtillid, der skal til for at vinde det. Han virkede meget afbalanceret, da vi talte med ham i ryttergården. God kontrol over nerver, for det er virkelig en VM-finale. Det ved du også alt om. Der er nerverne på højkant. Netop fordi det er i aften. Der er ikke råd til fejltagelse i de 5 heat. Altså det, der gør en vinder og en taber i aften, det er simpelthen nerverne. Det er ikke, hvad de kan gøre ude på banen. Det er, hvordan han kan holde sig selv kold og rolig og koncentrere sig om det, han skal gøre. Her har vi oplejningen til første heat i årets VM-finale på Vojens Speedway Center. På inderbanen Tommy Knudsen i rødt. Så er det en VM-debutant, Josh Larsen fra USA med danske bedsteforældre. Så er det Chris Lewis, sidste års bronzevinder, Chris Lewis fra England. Og yderst endnu en VM-debutant, den unge Stefan Danø fra Sverige. Men et heat, som Tommy Knudsen skal vinde, bør vinde, hvis hans VM-hold skal gå i opfølgelse. Tommy Knudsen er først med første krog, men han drives af unge Stefan Danø på ydersiden, og Josh Larsen lige i hælene på ham. Men et perfekt første hjørne af Tommy Knudsen. Altså stadigvæk Tommy Knudsen foran Josh Larsen, og så er det Chris Lewis og Stefan Danø fra Sverige på 4. pladsen. Det så jo perfekt ud, Jan, det første hjørne, som Tommy Knudsen lavede. Simpelthen. Han var med i starten. Han havde lavet ikke det der start, men han havde fordel i inderbanen. Og det gjorde, at han kom lige nøjagtigt lige det, så han første ude. Og de andre lavede det helt stigende i sving, så det er ikke noget, der kommer rundt om. Ude på sidste omgang, de sidste 300 meter, som ovalen er her i Vojens. Og så har Tommy Knudsen det bedste udgangspunkt for måske at få endelig sin drømme opfyldelse. Han er blevet 32 år. Han startede som VM-debutant i 81 med en bronzemedalje, og det er stadigvæk hans bedste resultat. Skal det blive i aften, han får guld. Her var der i hvert fald 3 point til Tommy Knudsen, 2 til Josh Larsen, 1 til Chris Lewis og 0 til Stefan Danø. En utrolig vigtig start for den 32-årige Knudsen. Ja, Tommy altså på vej mod de 3 point. Ja, det ser fint ud. Balance. Der er slet ikke nogen problemer. Han kører banen helt perfekt. Han er jo en elegant, meget teknisk velfunderet kører.
I billedet den regerende verdensmester Sam Ermolenko. Klar til aftens andet heat, hvor han skal op mod Jason Crump i blåt, Tony Rickardsson og Mark Loram. 2 VM-debutanter i dette heat. Der er jo 7 med i alt her blandt de 16 i aften i Boyens. Her er de 2. Det er Jason Crump, og så er det herude på yderbanen. Nummer 8 i gul hjælpfarve, Mark Loram. Og her har vi en god bekendt af dansk speedway, Tony Rickardsson, og en god bekendt af dig, Janno Petersen. Det var det, fordi han havde et virkelig godt race det år, jeg vandt VM i 91, hvor han kom op på en anden plads og kørte helt fantastisk. Og jeg håber også, han er også en af de kører, som har den erfaring til, at der skal til for at blive. Det er jo sjovt, dengang da Tony Rickardsson kørte flot, og det kun kunne slå sig dig på Ny Ullevi. Ja, der troede alle, at det var evident, at her var et kæmpe talent, og man troede, at så skulle han måske snart komme endnu længere. Men i hans seneste 2 VM-finaler, ja, der er det gået skidt for ham. Tony siger selv, at han har ikke slet ikke stå på det forventningspres. Men han mener også, at nu har han lagt 2 dårlige år bag sig, så han skulle være klar til at udfordre den absolute verdenselite, som han her møder personificeret ved Sam Ermolenko på inderbanen i rødt. Uro ved startsnoren. Mark Loram, der har problemer. Kan du vurdere, hvad det kan være, Jan? Det er koblingen, der trækker for ham. Man kan se, at de nedjusterer koblingen. De ser ikke ud til at få den indstillet helt nøjagtigt, eller at der har sket et eller andet, da han har været op ad stregen, og lige pludselig har trukket frem. Ja, de kan se, at de justerer den nu. Den er simpelthen enten slidt igennem, eller noget, og skruen er noget, der går løs, og den har skruet sig selv ud, og så hans kobling ikke har virket. Man kan se, man kan fornemme, jeg tror også, de kan høre på lyden hjemme i stuerne, hvor nervepræget det her er, fordi han må altså ikke holde der til evigheder. Han er under 2-minutters-reglen nu. Hvis ikke han er klar op ved startsnoren inden for 2 minutter, og de 2 minutter er gået i gang for en 30 sekunder siden, ja, så er han udelukket. Og en udelukket til et 0 i en VM-finale, så bliver man ikke verdensmester. Så det er simpelthen bare udelukket. Det er helt sikkert, det gør han ikke. Og nu kan vi se, at han har hånden ind under på de cykler, hvor motoren ligger ned. I kan se, at motoren ligger på en vinkel. Der er lige snart den stopper, så de er nødt til at slå nogle haner fra og tømme, der kan se, at spritten løber ned. Nu er de nødt til at tømme karburatoren. Ellers så kan de ikke starte den igen. Og det giver vel også lidt nerver for de andre kører end Sam Ermolenko her. Se, han kigger også lidt tilbage. Hvad sker der? Hvad nu? Og man kan jo også selv være bange for at brænde sin kobling af. Det er helt sikkert, og det er klart, at sådan en som Sam eller de 3 andre, alle 3 kører, skal holde hovedet koldt i den situation, hvor de venter ved startsnoren. Det er svært, altså har de den rigtige indstilling, og har de den rigtige aften, så skal de også nok gøre det, men det er meget nemt at blive alt. Hvad sker der nu ved Tony Rickardssons cykel? Hvad er... De kommer sprit på den håber. De synes åbenbart, at der skal noget mere sprit på, at den ikke kører tør inden i omgang. Nogle kører med så små tanker, at de kan faktisk kun køre 4-5 omgang, inden de kører tør. Ved vægthensyn? Ja, simpelthen. Så lidt skal ud til Mark Loram. Hold dig til snoren, hold dig tæt på. Ja, han holder skråt ind mod inderbanen, og det må man ikke. Man skal holde lige i sin startbås. Mark Loram, som overraskede positivt ved at vinde den ene semifinale, VM-semifinale i Bradford. Her skal han hele vejen ind over 3 kører, men han skal ind foran Sam Ermolenko også, men det er ikke Sam Ermolenko, der kommer først ud af pole. Sam Ermolenko på andenpladsen kun. Det er Jason Crump, VM-feltets yngste kører, som nu angribes hårdt af Sam Ermolenko. En røde, og samtidig presses Sam bagfra. Sam Ermolenko ned på 3. pladsen, på 4. pladsen i øjeblikket. Ned på 4. pladsen, se det der. Og et ondt punkt, og Sam Ermolenko er i brædderne, havde han sagt, i slakkerne. Ja, han blev liggende. Han har holdt heatet stoppet. Og heatet er stoppet. Der er rødt flag. Og ja, nu, det her, det er jo bare det, som altid er så fantastisk ved VM-finaler. Dramatikken. Og det er måske det, som måske går af ved Grand Prix'erne. Det ved vi ikke, så får man måske så meget andet godt. Men en VM-finale, der er altid garanti for dramatik. Her verdensmesteren på halen, den regerende verdensmester. Det er helt sikkert. Prøv at komme til at starte igen. Se starten. Han laver ikke helt starten, ikke se. Jason Crump i den blå laver starten, kommer ind over Sam. Og Sam prøver at hænge på ham.
Og vi kan se, hvordan han prøver på at komme op til ham, da han kører op i næste sving. Der kommer han. Jason Crump lægger sig ind over ham, så Sampo nødt til at dreje lidt hårdt, men bliver ude i banen. Og der kan han få et lille skub af den hvide hjelmfarve og får noget sjal der, og så kommer den gule hjelmfarve og simpelthen at køre forbi ham. Der kan vi så se det her Sampo komme tilbage. Og lige ved at lave det, så lokker han op, og så hænger de sammen ude i hjørnet, der sammen venter. Ja, og nu kan jeg så sige til dig, Jan O, at det netop nu er blevet meddelt, at den hollandske dommer Henny van den Bomen har udelukket den regerende verdensmester. Du så lige billederne der. Var det en OK udelukkelse? Det var en helt OK udelukkelse. Det var sammen prøvede at komme ind og lukke banen, lukke for den gule hjelmfarve. Og det nåede han desværre ikke, når han nåede at køre forbi, og i det, der kommer sammen, drejer til venstre på ham, ind ad ude af svingen der falder han af. Jeg skal lige se det billede der, Jan O. Det er en verdensmester, der ved nu, han ikke bliver verdensmester. Han har ikke engang kørt et heat. Se, han protesterer også op mod dommeren. Det gør han, ja. En beskidt, detroniseret verdensmester. En utrolig start på VM-finalen i Vojens. Det er hårdt at gå, det. Men så kan det være, at Sams tanker går tilbage til sidste års finale i Pocking. Det husker de måske, kan jeg se, da netop Hans Nielsen var ude i den samme situation, kolliderede med Sam Ermolenko, og samtidig, ja, der blev Hans Nielsen, altså dengang, der blev han udelukket og mistede chancen. Ja, lige så samlokket lige op en gang, og så kørte han ind i den anden kører, og så vælter han. Og det er helt sikkert det samme, der skulle udelukkes den situation. Ja, I kan se, der mangler altså en kører ind på inderbanen. Verdensmesteren, og det er han stadigvæk, men han er det ikke, når 20. heat er kørt i aften. Sam Ermolenko ude af heat 2, udelukket af den hollandske dommer. Og helt korrekt afgørelse, det var Sam Ermolenko, som var skyld i, at han selv væltede. Og til dem, der måske ikke ser så meget speedway, så er det sådan, at når man har et uheld i speedway, så skal der udelukkes en kører. Opstart. Og det er Tony Rickardsson i hvidt. Kommer han hele vejen rundt, kommer han også rundt om Jason Crump. Det gør han ikke. Jason Crump, Australien i spidsen foran svenske Tony Rickardsson. Tony Rickardsson er jo kendt for, ligesom manden her ved siden af mig, Jan O. Petersen, at være en fighter og kunne overhale bagfra. Så jeg er vidst på, at Tony Rickardsson vil jagte den unge australier, den bare 19-årige Benjamin Jason Crump hele vejen rundt. Det er også et heat, må man sige, Jan O, hvor Rickardsson, han skal faktisk have 3 pinde, hvis han skal tro på, at han kan være verdensmester. Så det er i hvert fald bedst for hans selvtillid. Du kan se på, hvordan han prøver på at komme forbi, og man har virkelig en god sammen. Virkelig godt speedway, og nu tror jeg... Øj, godt lukket af Jason Crump også. Det var, at han blev bidt ud. Ja, det er godt det der. Ej, var det godt. Han lukker ind over ham, så får han det. Og de er på vej op mod det ternede flag. Det er sidste chance, så prøver han at løbe nedenom, men han når det ikke. Nej. Men også flot kørt af Jason Crump. Rigtig flot. Rigtig flot. Flot speedway. 3 point til Jason Crump, 2 til Tony Rickardsson og 1 til Mark Loram. Hans Nielsen, 34-årige Hans Nielsen, måske den gennem tiderne største speedway-kører. Uden diskussion, den kører i hvert fald med flest titler. 19 verdensmesterskaber har Hans. 3 individuelle VM-titler har han, og så har han altså 9 holdverdensmesterskab, guldmedaljer og 7 par VM-titler. En imponerende samling endnu. Ja, det er flot. Det er simpelthen flot. Han har været meget, meget stabil og god kører. Han har været på toppen i utrolig mange år. Men noget Hans Nielsen ikke har, det er vundet et VM-guld individuelt på hjemmebane. Har kun kørt VM-finale i Danmark en gang tidligere, 1988 i Vojens, hvor Hans tabte til ærkerivalen Erik Gundersen. Et fantastisk år. Det var dengang, den danske speedway dominerede hele verdensscenen. Og der var 3 mand på sejrskamp. Den sidste, det var nemlig Jan O. Petersen som bronzemedalje. Men her Hans i blot i et hårdt felt mod blandt andet VM-outsideren i hvidt, Thomas Goller fra Polen. Og der er tumult i første sving, og Hans Nielsen er nede. Ja, det så faktisk ud, som om han lagde sig ned. Der blev skubbet godt ned i første sving. Det ser vi på sløven. Men tak skal du have, Jan O, for en VM-finale med dramatik. Vi har nu set ikke engang 3 heater. Vi har set både den regerende verdensmester og VM-sølvvinderen i slaggerne. Jan O, hvad sker der? Prøv at se, alle 4 får en god start, og de kan se, specielt de 3 første, de ligger sig simpelthen helt over hinanden. Og de hænger sammen ned i første hjørne, og Hans er den, der må gå ned.
Så er spørgsmålet, nu var det i første hjørne, så dommeren har mulighed for at lade alle 4 starte igen. Om han vælger det, eller han udelukker nogen. Ja, han burde lade alle 4 komme tilbage, for det er simpelthen 3 kører, der kører ned i samme sving. Er det ikke Thomas Goller, som også er kendt for at køre hårdt i den hvide? Kører han ikke lidt hårdt? Eller er det? Nej, det er det, man godt må. Først må se, at han læner sig helt ind over. Ja, det gør han. Ja, slet ikke noget. Der er ikke noget at sige. Det er simpelthen bare ikke plads til alle kørende dernede. Der er ikke én, der giver sig. Nej. Starten gik også meget hurtigt, kunne vi se. Da det grønne lys kom, og så fik starten med sammen. Det er nok det, der tog nogle af dem lidt på en overraskelse. Og hvis de ser, at Hans Nielsen trækker på sit højre ben, så er det altså ikke kun fordi, han lige har slået det nu. Det er sådan, at Hans rent faktisk kører med en brækket højre fod. Det skete for 4 uger siden i en første divisionsmatch i England. Fantastisk. Ja. Se, der bliver skubbet godt. Og Hans cykel retter simpelthen op, og han kan ikke nå at dreje den igen. Du er nødt til at lægge sig ned. Vi lader måske mærke til noget på Hans Nielsens forhjul. Er der sat plader, altså et lukket hjul. De kan lige se det der på forhjulet. Det har alle speedwaykørerne jo på baghjulet, men det er aldrig set før på forhjulet. Og det er netop fordi, at den måde Hans Nielsen brækkede sin højre fod på i en match i England for 4 uger siden, det var fordi han fik sin højre fod ind i en modstanders, en modkørers forhjul. Vi er klar til omstarten på heat 3. Alle kører altså med igen. På inderbanen Henrik Gustafsson, også en af VM-favoritterne i aften. Så er det Hans Nielsen i blåt, Thomas Goller i hvidt, Greg Hancock USA i gul. Simpelthen et kanonstærkt heat. Og her tror jeg en god start til Hans. Det var lige før det var en flyver. Perfekt start for ham. Udkommen. Og Hans i front foran Henrik Gustafsson, som nu går op og presser Hans Nielsen. Og på tredjepladsen Thomas Goller. Ja, rødt lys der. Jeg tror altså også, der var en rullestart, en flyverstart. Som Greg Hancock slap klokken lige før starten, gik og blev nødt til at tage den igen. Og han tog den hvide med sig, men de nåede ikke at røre sådan nogen, for hvis de gør det, så blev de udelukket. Men det var simpelthen en... hvis vi kan se, der rører Greg sig, så tager han Thomas Goller i hvidt med også. Så igen altså alle 4 kører til omstart. Skulle det så lykkes tredje gang at få sendt det indtil nu stærkeste heat i VM-finalen afsted. På inderbanen i rødt stadigvæk selvfølgelig Henker, som han kaldes. Henker Henrik Gustafsson med kælenavnet Henker fra Sverige. Hans Nielsen i blåt, som nu har prøvet både at få et fantastisk heatstart og så en dårlig heatstart. Ja, hvad bliver det så for Hans her i tredje forsøg? Goller i hvidt, Hancock. Jeg tror en god start til Hans igen. Hård kamp med Henrik Gustafsson på inderbanen, og Thomas Goller røg helt ned på fjerdepladsen i sit forsøg på at gå forbi Hans og måske presse ham lidt for hårdt. Men Goller vil uden tvivl blive ved med at angribe, og det vil Henrik Gustafsson også køre, som man absolut ved kan komme bagfra. Det må du også have prøvet, når du har kørt mod ham, Jan O. Jeg ved ikke, om han har overhældt mig så mange gange, men han er en meget stærk kører. Han fighter helt til linjen. Han har også noget materiale, der kan køre. Undskyld, nu var der jo ikke så mange overhældet dig. Du klarede jo at starte sidst, og så overhældet de andre. Ja, det var jo gerne min stil, men jeg kunne da godt starte en gang imellem. Det var ikke så tit. Men Henker kan overhælde, ligesom du kunne også. Det kan han, ja. Han er en fin kører. Ja, til gengæld så kan du vel også fra din erfaring sige, at var der en, der er svær at overhælde, når først han er i front og spids, så er det Hans Nielsen. Det er helt sikkert. Altså, for at overhælde kræver det, at man kører stærkere end den i front, og det gør Henke ikke inden for tiden. Og derfor er der 3 point til Hans Nielsen i sit første VM i aften. Der er 2 point til Henrik Gustafsson, og så er der 1 point til Hancock. Og dermed endnu en af favoritterne ude af billedet, Thomas Goller med et 0 nu, er han faktisk også ude. Altså jeg vil sige, at de kan sagtens nå en skammeplads, og det er blevet vundet før på 12 point, men det kræver altså meget, at det gør det. Vi kræver alle de andre også til at have mange point, og jeg tror ikke selv på, at det bliver vundet på 12. Altså jeg vil sige 13 eller 14 i dag. Plus så ved du altså, at du skal ud og vinde dine sidste 4 heats. Det er det, der gør det nervepigerne også. Altså okay, nu ved de har alt at vinde og intet at tabe faktisk. Altså hvis de har den indstilling, så kan de måske godt gøre det, men det er hårdt. En hilsen fra VM-debutanten Jan Stegmann. 28 år. Lidt sent at debutere, Jan O, for Stegmann. Det er lidt sent, altså. Han har prøvet i mange år, men har aldrig rigtig nået det, der skulle til for at komme videre. Men
han har gjort det i år. Det er flot gjort af ham. Kører i den engelske anden divisionsklub Long Eaton, og dermed er Jan Stegmann også med til at skrive et lille stykke VM-historie. For han er den eneste kører fra en anden divisionsklub, der nogensinde har kvalificeret sig til en VM-finale. Det siger jo lidt om hans potentiale. Og Stegmann har fået god lodtrækning på den måde, at han her møder, i hvert fald i sit første heat, som er så vigtigt, 3 kører, som han burde kunne slå. I blot Marvin Cox, Piotr Svist i hvidt, og i gul Greg Boyce. Det så ikke godt ud. Nej, han bevæger sig helt forbi. Han sætter fast med sin Nerver. Ja. Nerver. Helt sikkert. Men det kan godt være, at det gør ondt, men som de også hørte, Jan O sagde, det vigtigste som i denne hårde basketsport, for det må man erkende, det er. Der også er mange skader. Det første, man altid kigger på, det er, bevæger manden sig, og det gør han. Det gjorde han, ja. Så hellere, at der er lidt skrammer, men bevæget sig med det samme. Det er helt sikkert. Han ligger derovre nu. Han har nok slået sig gevaldigt, men her hvor en, der også lå i stakkerne, Sam Amolenko, på vej tilbage i pitten. Han har det ikke helt godt, så havde han været op nu. Lad os se, hvad der sker. Prøv at se, hvad der sker. Se, Stegmann i den røde. Går meget hårdt ind i svinget. Giver den måske en lille anelse for mig, at stop. Kommer lige om lidt, der begynder han at stå på tværs. Helt på tværs. Er det fordi, han har givet for meget gas? Ja, det er, at han kommer ind på noget glat og kører helt rundt om sig selv. Og der springer cyklen op, fordi han kører helt baglæns. Og se, hvad den springer. Ligesom og nu løber den helt fra ham. Ja, han kan ikke slippe gassen til det. Han gav lige en gang gas der. Giver en gang gas til det, fordi han kan ikke komme af cyklen. Så falder han ned, og så går han desværre med hovedet ind først. Noget af det værste, der kan ske. Ja, det er det. Det er det, men han er oppe og... Dejligt at se. Ja, det er godt at se, at han er oppe og gå igen. Vi kan se øverst på hjelmen, den er slidt fuldkommen af, efter at altså det røde hjelm der, da Jan Stegmann tog barrieren med hovedet først. Men han var heldigvis ikke kommet mere til, eller havde slået sig mere, end at han er klar til omkørslen med alle 4 kører ved start igen. Og der kan måske godt ske det mærkelige, Jan, at Stegmann nu sådan noget er sket, så er det ligesom, okay, så kan det sgu ikke gå, så kan det ikke gå værre, og måske smider han så nerverne væk, for der er ingen tvivl om, han havde simpelthen nerver på i det første svin. Det er helt sikkert, jeg snakker med hans far og Stegmann også i torsdags under træningen, og de var meget opsat på at gøre en hel masse, og jeg prøvede at give dem nogle gode råd med, hvad de skulle gøre, fordi at ikke at få for mange nerver i første tid, det er det, der er det værste. Men det kan være, at han har fået det bedre nu. Simpelthen, det skulle jeg. Lad os se Jan Stegmann på inderbanen i rødt, Marvin Cox i blåt, Piotr Svist i hvidt, og på yderbanen Australiens Greg Boyce. Stegmann på en 3. plads. Heatet føres af Greg Boyce foran Marvin Cox. Stegmann er ikke tabt. Kan måske gå op og få i hvert fald en 2. plads. Passer Marvin Cox. Ja, Greg Boyce har en god føring der. Det er meget sikkert at gå på inderbanen. Marvin Cox prøver på yderbanen til at prøve på at få noget mere fart på det. Og igen på yderbanen Marvin Cox. Der har han måske, nu har han en chance at komme forbi. Ja. Godt kører den, ja, det er godt. Begge den anden, Greg Boyce, faldt simpelthen i søvn inde på inderbanen, tog han have det. Og Marvin Cox var under. Det havde han ikke, så der er 3 point til Marvin Cox, 2 point til Greg Boyce og 1 point til Jan Stegmann. Samtlige 16 kørere har været i aktion, og her er en oversigt over de 4 hitvindere med maksimumscore 3 point. Tommy Knudsen og Hans Nielsen har fået en drømmestart, der klart peger retning af dansk medalje i aften. Men også tyskeren Marvin Cox og australieren Jason Crump høstede fuldt pointudbytte i deres første start.
Tommy Knudsen skal i 5. heat prøve kræfter med den rutinerede Sami Yarmolenko fra USA, og i 7. heat kan Hans Nielsen få sat tingene på plads i forhold til Jason Crump fra Australien. Vi er klar til 5. heat, og vi skal se Tommy Knudsen mod Sami Yarmolenko og Thomas Goller, men overraskende står de begge to på 0 point, og det er jo en kæmpe chance for Tommy Knudsen. Man havde jo faktisk regnet med, at de to skulle stå på 3 også, men altså Yarmolenko, der blev udelukket, og Goller blev sidst i sit heat. Tommy Knudsen i blot på bane 2. Og igen en kanonstart af Knudsen, men angribes så på yderbanen af Sami Yarmolenko, og på inderbanen i rødt af Great Boys fra Australien. Og Thomas Goller helt tabt igen. Så går Sami Yarmolenko op på andenpladsen. Kæmper hårdt. Meget hårdt kamp om andenpladsen mellem Sami Yarmolenko i hvidt og Great Boys i rødt. Han har ikke fået den endnu til Great Boys. Det er ham lille skub i de svinger. Det giver jo ekstra meter og frit spil næsten til Tommy Knudsen, så Tommy sætter ikke de 3 point til nu. Overhovedet ikke. Altså, når man ligger og slås nede bagved, så den får en helt chance for, en stor chance for længere foran, og det har han jo også fået nu. Ude på sidste runde, og det er jo bare herligt. Tommy Knudsen ligger nu på 6 point efter 2 heat, medmindre han får et motorstop, og han har sat 2 af favoritterne allerede bag sig. Yarmolenko og Thomas Goller har han så mødt. Ja, det bliver 3 point til Tommy Knudsen, det blev 2 til Great Boys, og det blev 1 til Sami Yarmolenko, og dermed er det i hvert fald helt definitivt, at Sami Yarmolenko ikke genvinder sin titel. Det gør han ikke. Han kommer heller ikke på skammen den her gang. Det er færdigt. Han er en nedbrudt mand lige nu. Og en nedbrudt mand, det er årets Speedway-komet Thomas Goller garanteret også. Helt sikkert. Han har nok sat store forhåbninger til i år. Det havde han og bakket op. Der er flere tusinde polske tilskuere, der har taget op. De kom helt til træningen i torsdags for at hæppe på Thomas Goller, og nu står han altså med 2 heat og 0 point. Nu vil se. Sammen prøver på at køre forbi Craig Boyce, og kommer faktisk forbi ham. Men da vi kører, prøv at se, han kommer i, ligger sig til, så han skubber til ham. Og det har sammen køringen over ham. Men der kommer den røde hjælpsfarve tilbage igen. Skulle ikke have været inde og lukke helt af der? Jo, men der var ikke, han kører ikke langt nok foran til at komme ind og lukke af. Og der går han helt ud i banen, og der har han tabt det. Vi er klar til heat 6, og selvom der ikke er danskere med, så er det ganske interessant. Især at lægge mærke til de 2 svenske flag. På inderbanen i blåt Henrik Gustafsson, og på yderbanen i gul Tony Rickardsson. De står altså begge to på 2 point, og de hører til de varme guldnavne. Og med Sami Yarmolenko og Goller ude af billedet, så er det klart, at de 2 svenskere ser deres chance. Men det kræver næsten også 3 point i dette heat. Og det er Henrik Gustafsson i blåt har fået en god start i hvert fald, mens Henker blev lidt klemt nede bagved i den gule hjelmfarve. Flot start af Henrik Gustafsson, og Henker har store problemer i den gule hjelmfarve, og i øjeblikket ude af billedet, det er måske også Marvin Cox her, som ligger på slakkerne, og der er rødt flag, der er omstart. Marvin Cox korrekt udelukket. Snoren går om 2 sekunder. Henrik Gustafsson i blåt, og den anden svensker, Tony Rickardsson i gult, kæmper om deres videre VM-gulddrømme her i Vojens. Henrik Gustafsson i front, presses hårdt af Tony Rickardsson, som vi også så Tony i sit første heat på jagt efter den foranliggende. Men det er ligesom, han ikke har kraft nok i sine maskiner, Jan O. Jeg synes, på langsiderne sætter lidt til. Ja, det er den måde, han kører på. Han kører meget langt ud i svingene, og rækker meget ind i svingene. Og det tager altså noget fart, men nu har han ligesom fået lidt af noget kontrol over det. Men man kan samtidig se, at personen her, han er kørt. Så Henrik Gustafsson bliver det, der holder liv i de svenske gulddrømme. Men en omgang tilbage, ja, så får Henker altså 3 point her, og går på 5 point, har kun sat 1 point til efter sine første 2 heat, og dermed lige hælene på Tommy Knudsen med 6 point. 3 point til Henker Gustafsson, han lever stadig i Vojens.
Hans Nielsen ude og inspicere slakkerne, som Hans jo er berømt, berygtet for tit at stampe lidt i jorden. Det må du også kunne huske, Jan, når du har holdt ved siden af ham. Det kan jeg godt huske. Jeg kan endda også huske, at der er nogen, der har gået op og givet ham en skål samtidig for at skulle grave, men bare som en joke selvfølgelig. Men jo, han er meget kendt for at grave, og er man ude med ham, så nogle gange kommer man ikke så hurtigt ud, fordi han bruger meget tid på at grave dernede. Derfor så slapper man lidt af og venter på, at han kan grave færdigt, så kommer vi andre ud. Så han kunne ikke hylde dig ud af det, vel? Overhovedet ikke, nej. Nej, jeg tror heller ikke, det var så meget for det her i dag. Og Stegmann, som han skal op mod ved siden af sig, ja, han var ikke engang kommet på banen endnu. Så Hans selvfølgelig bare ude og tjekke slakkerne. Han er perfektionist og overlader intet til tilfældighederne. Og Hans Nielsen er der også udmærket klar over, at hans drøm om at endelig at blive blive verdensmester på hjemmebane, ja, den er steget med Sam Ermolenko ude af billedet og Thomas Gollup ude af billedet. Hans Nielsen på inderbanen, Stegmann og blot, og så overraskelsen Jason Crump, der på flot vis, ikke med held, men med godt speedway, vandt sit første heat i hvidt. Så lad os se, hvad den unge australier kan gøre fra den svære bane 3 her mod VM-storfavoritten i øjeblikket, Hans Nielsen på inderbanen. Han gør det godt igen, Jason Crump i hvidt fra den svære bane 3. Se, Jan Stegmann er faldet. Også Stegmann kom godt fra start. Og Hans Nielsen i vanlig stil. Suveræn i front. Og man kører en perfekt linje på den. Ingen problemer. Så er det som Nielsen styrer sin cykel rundt. Ja, det gør det. Stegmann har et godt helt der. Vi ser Jason Crump i den videre kommer ind på sidste pladsen. Ja, han lavede en uden for billedet en klar kørefejl før over på langsiden. Ja. Og det er mange gange det, der sker. Det er nerverne, der kommer til en kører, der har vundet sin første. Specielt sådan nogle kører som ham. Når man kommer til anden heat, så er man færdig. Så er det pludselig alvor. Han begyndte at tænke, gud, skal jeg blive verdensmester som 19-årig? Men det skal han ikke, men det kan den ældste deltager til gengæld blive. 34-årige Hans Nielsen bongede 3 gode pinde her i sit andet heat. 2 danskere i spidsen, Tommy Knudsen og Hans Nielsen. Skal vi endelig, fordi dansk speedway har jo været lidt nede i en bølgedal, skal det blive en stor dansk speedway aften igen. Det begynder at ligne det, selvom der er lang vej nu, Jan. Det er helt sikkert. Det ser sådan ud, og de kører virkelig godt begge to i aften. Men der er som sagt, de skal køre begge begge 2-3 heat nu. Starten, Hans perfekt på en. Perfekt start. Løfter lidt ind i hjørnet. Ingen problem. Vi kan se Jason Crump skubber lidt til den gule kører. Og vi prøver på at gå udenom Stegmann der, men Stegmann får rigtig godt træk på inde på inderbanen og laver en god langside op til det tredje hjørne. Men Hans er bare kørt. Stegmann fik også 2 point her i et flot heat til Stegmann. Så var der 1 point til Chris Lewis. Vi springer 8. heat over, og det betyder, at alle kører nu har været på banen 2 gange. Hans Nielsen og Tommy Knudsen er i front med maksimum point 6, som vi kan se her. Efter dem følger svenskeren Henrik Gustafsson med 5 og amerikaneren Greg Hancock med 4 point. Nu skal vi til det set med danske øjne uhyre spændende 9. heat, hvor topscorerne Tommy Knudsen og Hans Nielsen skal møde hinanden. Og så gik starten til 9. heat på yderbanen. Hans Nielsen, som kom bedst afsted, og Tommy på en 3. plads. Der kommer Rikardsen ind under Hans. Rigtig meget fart på balancen. Prøver stadigvæk. Men det ser ud til, at Tommy Knudsen igen skal gå skuffet fra en VM-finale. Hans Nielsen er suveræn kørende. I front, der Tommy er nede på 3. pladsen. Han skulle i hvert fald gerne op forbi Tony Rickardsson, så har han absolut stadigvæk chancen for at blive verdensmester. Det har han også med 1 point her, men så bliver det meget svært, fordi så har Hans altså 9 og maksimum point. Helt sikkert, det er stort. Det er meget vigtigt for Hans at vinde det heat her. Du kan se, da han startede, hvordan han koncentrerede sig om, og han gjorde det. Men Tony var lige ved at snyde den væk til.
Ja, det var han. Men der bliver det 3 point til Hans Nielsen, og så står han på fantastiske 9 point efter 3 heat. Og en skuffet Tommy Knudsen må konstatere, at der altså kun blev 1 point til ham. Og han er nu 2 point bagud i forhold til Hans Nielsen, med her hvor de begge to skal ud 2 gange mere. Det ligner mere og mere en 4. VM-titel til Hans Nielsen, men der er der er 2 heat endnu. Der er 2 heat for ham endnu, og der kan ske meget lige fra maskinuheld til. Det er prøve at se i starten. Prøv at se, hvordan Hans laver en helt flot start, og Tommy når ikke rigtig at komme med. Men der ser vi Tony Rickardsson i den røde fra inderbanen, og lige ved at smide den væk til. Men ellers perfekt hjørne for Hans, der er ikke noget at sige om det. Men der kommer Tony Rickardsson meget hårdt under ham der. Men Hans får lagt cyklen helt ind på inderbanen, så han ikke kan nå at komme forbi. Vi er klar til 10. heat. 10. heat, hvor vi har Jan Stegmann i hvidt, Greg Hancock på inderbanen i rødt, Sam Ermolenko i blåt, og altså Stegmann i hvidt. Kommer ikke med rundt Stegmann, samtidig med at Josh Larsen stod på hovedet nede i første sving. Josh Larsen altså udelukket, da han stod af på en mystisk vis i første sving, men altså Stegmann i hvidt får dermed endnu en chance for 3 point her i aftens 10. heat. Der bliver en åbning til Stegmann, sætter han sig igennem, og han ikke helt. Det er Greg Hancock. Amerikaneren Greg Hancock fra Bradley Heath i front, og Stegmann efter ham. Og på 3. pladsen aftens helt store negative overraskelse, Sam Ermolenko. Stadig verdensmester, men nu kan han begynde at tælle minutterne ned, til han ikke er det længere. Men for Stegmann bliver der jo lige pludselig muligheden for os måske at komme... Man ser muligheden, Jan, for at komme mellem de 10 bedste. Det er sådan, at de 10 bedste her i aftens VM-finale, de kvalificerer sig automatisk til næste års Grand Prix-serie. Så derfor vil der blive kæmpet hårdt for de sekundære placeringer også i dag. Og det er helt sikkert, at der er blandt andet sådan en som Samuel Blanke, som ikke har scoret nogen lige på en hjerte med chance for at ryge ud af de 10 pladser. Det er ganske overraskende. Her hvor der altså blev 3 point til Greg Hancock og 2 point til Stegmann, som ligger stadigvæk med absolut gode muligheder for at komme mellem de 10, der går med i Grand Prix-serien næste år. Og så 1 point til Sam Ermolenko. I 11. heat kørte polakken Thomas Golub galt. Mark Loram, så er det Thomas Golub, Chris Lewis og Marvin Cox. Ingen af dem har de helt store chancer for at sige nogen overhovedet for at blive verdensmester, men i hvert fald chance for at være med til at skabe mere dramatik. Det skal jeg love for her, hvor det var i den røde hjelm fra Mark Loram, og så var det Golub i blåt. I blåt der. Ja, det tror jeg, det var det. Ja. Det var Thomas Golub, der også kom galt afsted. Okay. Det ser ikke helt så godt ud. Lad os se, hvad der sker, Jan. Det er, jeg tror, det er Golub i blåt, der kommer galt afsted sammen med Mark Loram, englænderen i rødt. Jeg kan prøve at se det her. Golub laver faktisk starten og står helt stille og venter faktisk helt af sig selv og prøver på at hænge på cyklen ud, men ryger desværre i barrieren med den. Og Loram var helt uskyldig i det der. Han lagde bare cyklen lægger sig ovenkøbet ned for frivilligt netop for ikke at undgå karambolage. Ja, nemlig. Men det så grimt ud fra Golub, som har haft en utrolig trist aften, både pointmæssigt og måske også nu desværre skadesmæssigt. Man kan se, han laver en flot start, men lige nøjagtigt midt i sving, der står han helt på tværs. Og den smiger ham simpelthen af, så prøver han på at blive hængende på cyklen, ikke rigtig komme væk fra den. Ja. Og får rigtig meget fart på ind i ryggen. Ikke godt, ikke godt. Nej, det værste, godt. der næsten kan ske. Han rammer cyklen til lige med. Ja, og nakken får knækket. Nakken og ryggen får et slag. Nej, ikke igen. Se det her i disse super slow billeder. Hvad er det, der sker, Jan T? Hvorfor står han lige pludselig på tværs? Hvorfor? Han prøver simpelthen at køre meget hårdt ind i svinget og får godt med vid på midt i det, men får simpelthen for meget gas på den, og han kan ikke rigtig styre den der. Der skulle han have lukket lidt af i stedet for. Ja, han skulle ikke have haft så meget gas på lige nøjagtigt derinde i svinget.
Og prøver så at hænge sig fast på siden. Skal han ikke bare slippe den der? Han skulle bare have sluppet det. Han prøver simpelthen på at stoppe den, men han kan ikke, og slipper for sent. Og så er det går grueligt galt. Ja, han rammer meget, meget hårdt. Han rammer utrolig hårdt. Thomas Gollop slap lykkeligvis med en hjernerystelse. Efter gennemkørslen af 12 af de i alt 20 heats, er kørende stilling sådan, som den ser ud. Nu alle har været i aktion 3 gange, og maksimumscoren er derfor 9 point. Hans Nielsen er alene i spidsen med maksimumscoren 9 point, og har ovenikøbet en margin på 2 point ned til 4 kører med Tommy Knudsen i spidsen. Hans Nielsen mangler at møde Craig Boyce og i sidste heat Marvin Cox. Tommy Knudsen mangler Greg Hancock, Marvin Cox og Henrik Gustafsson, og kan altså direkte hjælpe Hans Nielsen til guld og måske sig selv til sølv. Nu skal vi til 13. heat, der skal afgøre, om Tommy Knudsen skal på medaljeskamlen i år. Greg Hancock og Marvin Cox skal distanceres. Vi skal til heat 13 og på yderbanen i gult Tommy Knudsen. Og sagen er klar for Knudsen. Skal han hænge på Hans Nielsen, ja, så skal han vinde. Altså alle kører mangler nu at skal ud 2 gange. Og Tommy Knudsen altså 2 point efter Hans Nielsen, der har lavet maksimum. Og Tommy Knudsen er op mod Jason Crump på inderbanen, der har 3 point. Greg Hancock fra USA 6 point. Og Marvin Cox, der stiller op for Tyskland. Englænderen, der stiller op for Tyskland, har også 6 point. Det er sidste udkald for Tommy Knudsen. Han skal med. Han får chancen indenom, men det lykkes heller ikke. Og så begynder det at ligne noget, vi har set desværre mange gange før, for Tommy Knudsen har startet så stærkt. Intentionerne har været der, viljen har været der, og så krakelerer det omkring 3. 4. Og vi ser det Greg Hancock, der fører den blå hjemmeoverfejr. Og han er faktisk en af dem, der har mange point. Ja, Greg står på 6 point, så han går i hvert fald også forbi Tommy Knudsen og har en stærk chance for at komme på medaljeskampen, Greg Hancock. Og Greg Hancock har jo også noget at revancere sig for. Han skuffede fælen i sidste års finale i Poking. En stærk amerikaner, Hancock, og troede, han skulle lave en god finale sidste år i Poking, og så sluttede han sidst. Det har nok gjort, at han tager sig lidt mere sammen i år. Han har nok troet, at han var for god sidste år, for han var virkelig god og en af de sorte heste. Men her blev det altså 3 point til Greg Hancock, 2 til Marvin Cox, 1 til Jason Crump og skuffende 0 point til Tommy Knudsen. Nej, det var ikke godt for Tommy. Det har det ikke med. Det er simpelthen nerverne, der har slået fra det. Det vil prøve at se i starten. Ja, vi får Tommy helt ude fra yderbanen i gult. Prøv at se der. Tommy laver et godt hop, men så slinger cyklen for ham og når slet ikke med en helt tabt af feltet. Prøver på at gå indenom. Han ligger lige bagved den røde hjemmefra. Prøver på at gå indenom, men har desværre ikke nok fart på. Slipper ellers godt nok, den trækker godt i til at starte med, men der kører den fint. Der slipper den, der går den sidelæns for ham, og der taber han det hele. Vi ser, hvordan den slinger. Når man sådan lige går sidelæns, så taber man altså vigtig fart. Helt sikkert, du taber grib, og det kan vi se Tommy bagved prøve på at dreje ind på inderbanen, og det er også det, han skal gøre. Men der ligger desværre for mange på inderbanen til, at han kan nå at gøre det. Vi kan se Greg Hancock, der laver starten. Han er lige ved at lokke lidt op der, men redder den og kommer godt ud af svingen. Benet op på foghvilerne, og så går det frem. Hans Nielsen humper, men der er bestemt ikke noget humpende over hans kørsel. Imponerende af en mand med en brækket højre fod. Det er immervæk kun 4 uger siden. Nu sidder han igen på speedway-cyklen. Første gang han gjorde det efter uheldet, det var her i torsdags i en Superliga-match, og så har han haft 2 matcher i England. Og det skal siges, at Hans har overhovedet ikke brugt foden som nogen undskyldning op til forberedelserne. Han har sagt, selvfølgelig var det ikke optimalt, men jeg har mærket i de 3 matcher, at det kan fungere. Så hvis det ikke lykkes, så skal det ikke bruges som nogen undskyldning.
Men han har bestemt heller ikke haft brug for undskyldninger. Den 34-årige Hans Nielsen, feltets ældste, men mest kompetente fører. Men nu skal man hverken sælge bjørneskæt før den er skudt, eller plukke VM-trofæer ned ad træerne før det sidste heat er kørt. Hans Nielsen har altså 2 heat endnu. Som du sagde før, Jan, et motorstop, ja, så kan det ødelægge alt. Fuldkommen, ja. Altså, der er... Jeg vil sige til, at man kører over stregen, er der ikke noget, der er vundet. Det er simpelthen så vigtigt, at det hele det flasker sig. Og problemet selvfølgelig også, hvis han synes, han får det for nemt, ikke, så kan han igen slappe af. Der er så mange ting, at man hele tiden skal huske på, når man enten er i en stærk vinderposition, eller man kommer bagfra. Man skal hele tiden prøve på at koncentrere sig om at køre sit spil. Ikke om at vinde eller tabe, men simpelthen koncentrere sig om at lave starten og køre rundt. Det er utroligt vigtigt. Og han burde være erfaren nok til at gøre det, og det er han. Det er det, der kommer netop, der må hans fantastiske rutine jo komme ham til hjælp nu. Han har prøvet det så mange gange før. Helt sikkert, han er stærk nok til det. Men igen, man skal stadigvæk hele tiden minde sig om det. Ikke at have for stor selvtillid og tænke på, om man har vundet, inden man har vundet. For det har man altså bare ikke. Der er så mange ting, der kan ske. Hans Nielsen, som kører for Coventry i øjeblikket, har kørt i alt i 17 år i England. Ganske fantastisk. Men nu er det også slut. Ikke på karrieren, men Hans Nielsen vender hjem til Danmark. Har jo lige fået familie. Sammen med Sanne har de også fået en lille datter, Daisy. Og de flytter til Danmark fra november. Her gælder det VM-finalen 1994. Hans Nielsen på yderbanen i gult. Og ikke den bedste start for Nielsen. Anden, tredje, fjerde pladsen ned. Den glæder jeg mig til at se i sløv, og så høre din ekspertvurdering. Fordi ja, jeg vil jo nødig være den, der siger, at jeg synes, det så ud som, at han lagde sig ned, da han så, der var problemer. Ja, jeg er glad for, at du sagde det først. Nej, du skal sige det. Hans Nielsen er også udelukket. Det gule lampe. Lad os se det. Hans. Jan, prøv at se det. Han laver en rimelig god start, og prøver på at lægge sig ind over, men der sker ikke noget. Og der kan vi se, der mister han svingen lidt, og der lægger han sig ned. Min vurdering er, at han kunne godt have reddet den, og det er nok også dommerens vurdering. Du kan se, at Hans Nielsen er udelukket. Jan O. Petersen mener, at det er en korrekt udelukkelse. Det er en af de ting, som det er heldigvis... Det er heldigvis en af de ting, som... Nu kan jeg prøve at se det her, så kan vi rigtig se det her. Prøv at se, han prøver at læne sig ind over det, og så kører han lige der. Der er ikke noget. Nej, der er ikke noget der. Nej, der er ikke noget der. Han kører. Det kan vi roligt sige, uden at... Vi kan jo ikke sidde med rød-hvide briller, men desværre. Der er ingen tvivl. Udelukkelsen er korrekt. Ja. Men det bringer spændingen tilbage i VM-finalen. Det er helt sikkert. Du sad lige og sagde det. Ja. Det er ikke kørt før det sidste, og det ved jeg. Og han laver sådan en god start der. Han løfter en lille smule, og ikke helt med. Men ligger på en anden tredjeplads der. De prøver på, de ligger der helt inde på inderbanen. Der mister han den lidt der. Og så prøver han, ja. Der er ikke, vi så det faktisk også allerede i live-situationen. Ja, det gjorde vi, ja. Det så faktisk sådan ud, at det så roligt ud, da han væltede. Og jeg tror, der har vi Hans bryster på hovedet. Jeg kan ikke forstå det. Og være vidst på, selvom han har 3 titler, individuelle VM-titler hjemme, så er der ikke noget, han hellere ville end vinde foran hjemmepublikum. 20.000 i Vojens. Han har ikke glemt, at det var Gundersen, der vandt den eneste gang tidligere, der har kørt VM-finale i Danmark. Skal han nu snydes igen? Han laver det. Der er ingen tvivl. Nej, han laver en fejl, der i Königswinkel. Han prøver på at køre ind på inderen, hvor han skulle have blevet på midt i banen. Og simpelthen kørt rundt derude, fordi han kunne måske have nået den anden plads rundt i sving. Jeg tror ikke, han ville have vundet, men jeg tror, han vil få den anden pladsen. Det er også, tror du, Jan, at han simpelthen spiller på, fordi man kunne godt få fornemmelsen, at Hans laver en forkert satsning. Han satser på, at okay, der er mange ryttere dernede, der er mange kører, og dommeren kan ikke rigtig se, at vi får lov at starte alle 4. Ja. At han vælger den løsning frem for at gå efter det ene point. Det skulle man tro. Det ser det ud som i hvert fald. På. Det kan være, jeg ved ikke, om det er muligt, så jeg skal ikke love for meget, men det kunne være interessant, hvis vi kunne få en kommentar fra det fra Hans i ryttergården. Men der er jo nerver på i øjeblikket, så det ved vi ikke endnu. Men det kunne være interessant i hvert fald at få svar på det, om det var en bevidst satsning for Hans. Men jeg skal det bliver spændende for, at der har været drama i den VM-finale. Det er helt åbent igen nu. Fuldkommen, altså der er
Og må ikke en Tommy Knudsen ærger sig gevaldigt over. Han fik et 0 før. Jo, det er helt sikkert. Altså, hvis Tommy havde vundet det sidste heatet, vi lige har set, så har han haft alle 10 chancer for at kunne vinde VM-finalen. Ja. Fordi at han har et lidt nemmere heat i hans sidste heat, og men omstarten er altså uden Hans Nielsen. Og det betyder så, at en af de kører, der er med her, Greg Boyce i den blå hjelmfarve på bane 2, ja, han kan lige pludselig se sin VM-chance. Han har nemlig 7 point. Der hvor, prøv at høre skridtene. Helt sikkert. Jeg kan se det der, at Josh Larsen er ude af VM-billedet. Det er Mark Loram også. Men Greg Boyce fra Australien, der VM-debuterer, og ikke havde drømt om, tror jeg, at komme i nærheden af noget som helst. Ja, han kan måske pludselig gå hen og chokere alt og alle. Ja. Lad os se, om han gør det, Greg Boyce. Flot. Jeg tror, han går efter chancen. Han tager chancen. Han bonger 3 point her, hvis ikke der sker mærkelige ting nu. Og hvis han går hen og skal vinde VM-finalen, så vil det være en af de største sensationer i speedway-historien, som har været kørt siden 1936. Og vinder han det hele, så ligger han på samme pointantal som Greg Hancock. Faktisk vældig hårdt. Altså, Mark Loram får alt på helt ud i banen for at komme forbi. Igen går han ud i banen for at komme mere fart på sig. Ind under ham. Virkelig godt. Ja, virkelig. Det er flot. Ja, en rigtig god finale, både med flot speedway og dramatik. Alt det, som sporten står for. Helt sikkert. Det er virkelig flot kørt. Perfekt overhældning med det. Helt ude i banen og så ind. Men han har problemer med motoren. Greg Boyce kommer tilbage ud af VM, ind i VM. Det er speedway på topplan. Se, den sætter ud mod hans motor. Det var ærgerligt for ham. 3 point til Greg Boyce, der går op på 10 og fører løbet i øjeblikket. Og 2 point til Mark Loram. Og 1 til Josh Larsen, og altså 0 til Hans Nielsen, som blev udelukket. Vi skal til heat 16, hvor vi skal se Jan Stegmann på yderbanen. Derudefra, hvor Hans Nielsen fik så store problemer. Og så skal vi altså have i øvrigt på banen Jan Kowski som reserve. Det er det nu altså ikke, det står her, men det er Billy Hamill, der er kommet ind som reserve. Ikke polakken Jan Kowski, men Billy Hamill som reservekører for Thomas Gollop, som jo altså gik ud efter det alvorlige styrt. Så er det Tony Rickardsson, og så er det Stefan Danø. Og den, der står mest på spil for, det er uden tvivl Tony Rickardsson. For da Hans Nielsen pludselig mistede 3 point, eller i hvert fald ikke vandt dem, ja, så har også en Tony Rickardsson øjnet sin guldchance igen. Det kræver 3 point til Tony. Så går han op på 9 point og en delt andenplads. Jan Stegmann har jo bestemt også noget at køre for. Det ligger pænt for Jan. 3 eller 2 point til ham. Så har han store chancer, gode chancer for at komme mellem de 10, der kvalificerer sig til næste års Grand Prix-serie. Helt sikkert. Han har rigtig store chancer, og han har 5 point indtil videre. Det synes jeg, det er flot for det her. Ja, det er simpelthen også for ham et spørgsmål om 100.000 kroner. En dårlig start for Stegmann. Meget, meget dårlig start. Man kører så igennem 2 kører. Ja, det er flot kørt. Efter en håbløs start. Så var han iskold. Og Tony Rickardsson i den blå, der lavede et hul for Jan Stegmann. Og så var han simpelthen og tog det rigtige sted på det rigtige tidspunkt og kørte igennem det. Så det var flot set. Efter en vanvittig start, ikke? Ja, han var helt sidst. Og Tony Rickardsson tilbage på guldkurs. Mystisk speedway. Helt sikkert. Det skifter fra en minut til anden. Det kan ikke være mere spændende. Sidste runde. Det kan vist ikke undgå at blive 3 gode point til Tony Rickardsson. Går op på andenpladsen, stadig svensk guldchance, og 2 til Jan Stegmann, som ligger meget, meget flot på 7 point. Jan Stegmann, den danske VM-debutant. Og så var der
1 point til Stefan Daniel. Det var flot kørt af stikken ude, det var det. Før de sidste 4 heats er stillingen i medaljekampen denne. Hans Nielsens udelukkelse kostede dyrt. Både Boyce og Hancock har passeret ham i den samlede stilling. Boyce og Hancock tørner sammen i 19. og næstsidste heat, mens Hans Nielsen er i aktion i 20. og sidste. Tommy Knudsen er i aktion for sidste gang i aften, og i 17. heat møder han blandt andet Jan Stegmann. På banen til 17. heat, det var Mark Loram i blåt, der lige skulle have en hjælpende hånd til at sætte Speedway-cyklen ottens. Hvor mange heste har sådan en egentlig nu? De har lige knap nok 70 heste. Og skyder på langsiden næsten 120 km. Ja, cirka. Ja, men de har et utroligt stort drejningsmoment. Det er derfor, der er ikke nogen gear på. Det er direkte træk fra krumtoppen af og til baghjulet. Og derfor er det utrolig mange heste her på den måde. Det føles som at ride en rodeo-hest. Mange gange gør det, ja. Altså, man skal passe utrolig meget på. Det kan man jo også se i aften. Der er også sket mange ting, og så man skal i hvert fald vide, hvad man gør, når man kører sådan en. En af dem, der normalt gør det, det er Tommy Knudsen, som vi skal se på inderbanen i dette heat. I rød hjelmfarve, men Tommy må nok ærge sig gul og grøn over. Han havde et heat sidst han var ude, hvor han fik 0 point. Han troede sikkert, at VM-løbet var kørt, da Hans havde slået ham i deres indbyrdes heat. Men nu viser det sig altså, at med bare 2 point til Tommy sit sidste heat, så havde han været inde i varmen igen. Men med 7 point kan han ikke nå at blive verdensmester. Han kan med lidt held, men det skal også til med en sejr her og lidt held, så kan han måske komme på sejrskampen. Men det kræver i hvert fald minimum 3 point her, og så er han lidt afhængig af de andre resultater. Meget afhængig af de andre resultater, ja. Men det er Henke på yderbanen, der... Men også Stegmann kan jo have de samme muligheder, for han har overraskende gjort det flot. Jan Stegmann på 7 point har kørt en fremragende VM-finale. De har ham i hvid hjelmfarve, og Tommy Knudsen på inderbanen i rødt. De 2 danskere. Og det bliver Jan Stegmann igen, der gør det bedste af de 2. Og Tommy Knudsen holder lige nøjagtigt sin anden plads her, hvor vi har en afbrydelse. Dommeren har afbrudt løbet. Rødt flag. Jeg ved ikke, om du så, hvad der skete, Jan. Det så jeg ikke. Han har nok ment, at der er en, der har rørt på sig, eller på en eller anden måde, der har lavet lidt fejl, inden starten gik. Vi prøver at se, om vi kan se, hvad det er, der sker. Jeg synes nu ikke, jeg kunne se noget galt med sådan start. Den så fin ud til mig i hvert fald. Det må jeg indrømme. Og så Jan Stegmann kører rigtig fint rundt. Helt op i banen, rundt om den alle sammen. Det ser flot ud. Der er lidt kontakt mellem 2 cyklerne, tror jeg, her om lidt, men det burde ikke være nok til, Jan. Nej. Det er jo det, som overhovedet gør, at man skal have en omstart. Overhovedet ikke. Du kan se, Tommy er væk på helt baglæns der. Vi har lidt problem lige midt i sving der. På bane 1 og 2 i første sving. Ja. Der er store problemer. Ja. Du kan se, Stegmann kører en perfekt linje ud på jorden der. Jeg synes virkelig, det er imponerende, som Jan Stegmann har kørt i aften. Ja, det er det også. Her, hvor vi har Tommy Knudsen ved lige at... Ja, han har lidt problemer med sine briller. De dukker lidt, og derfor putter han noget specielt spray på. Vi har til det, så de ikke dukker, så han kan se, hvad der foregår. Og jeg kan se hans roll-off, som vi kalder det, hans afrydningsglas sætter på brillen. De virker lige sådan en filmet kamera, og når han trækker den lille snor, I så det, så kører filmen hen over brillerne. Kommer der et nyt rent glas? Og der har man hele rullen. Jeg brugte også selv den hele tiden. Jeg kunne ikke bruge andet. Altså, de store afrydningsglas er gode nok, men man har ikke så mange af dem. Og hvis man får for mange afrydningsglas på, så flimmer det. Nu har du også brug for mange af dem. Du lå jo tit bagved. Ja, det har du ret i jo. Så, men mange af de tykke afrydningsglas, hvis du har mere end 2 eller 3 på, så begynder de at flimre, og så kan man ikke rigtig se, hvad der foregår foran. Og derfor er det mange kører, der bruger det roll-off-system der. Jeg synes, det var fantastisk godt. Problemet er, at du kun har en strive hen over brillen, du kan se ud af. Men igen, det er en vanesag, altså jeg kunne sagtens køre med det, og kørte ikke med andet i 200 år. Lad os se, om Jan Stegmann kan gøre det lige så godt igen, her hvor han er tvunget ud i en omstart.
Så skal vi altså også lige huske manden på yderbanen, Henrik Gustafsson, som har en teoretisk guldchance. 3 point til Henrik Gustafsson. Så går han på 11 point. Det kan give en opkørsel om en guldmedalje. Det kan det. Men vi må se, hvad der sker, fordi han lavede ikke ret god start sidste gang. Nej, det gjorde han ikke. Det har han slet ikke gjort i aften. Han har ikke lavet nogen gode starter. Nej, den var nu godt nok rigtig dårlig på sidste. Så han er sikkert glad for en ny chance. Men igen er det Tommy, der laver en god start, og den her gang lærer han sig vel ikke overraske af Stegmann eller af andre. Nej, og ærgerligt for Stegmann ved omstart. Han er nu helt nede på en 4. plads. Tommy Knudsen foran Mark Loren, Henrik Gustafsson og Jan Stegmann. Tommy lavede det rigtig fint sving i det første. Han havde lige lært sin fejl, han lavede første gang med, at han kørte ud i banen. Ja, det kan altså give Tommy Knudsen en god chance for måske at komme på sejrsgangen. Sandsynligvis så på trin 3, hvis det skal. Han er stadigvæk afhængig af resultaterne så i de sidste heats. Det er helt sikkert. Men vil selvfølgelig også gerne slutte med maner her i VM-finalen 94, og det gør Tommy der også med 3 point. Vi har 2 til Mark Loren, 1 til Henrik Gustafsson, og må ikke Stegmann ærger sig gul og grøn. Så kan vi ikke regne så meget ud på de sekundære placeringer nu, men det kan måske også gå hen og betyde, at han måske ikke kommer med i Grand Prix'en. Det er svært at sige nu. Han slutter i hvert fald på 7 point. Det er 7 point, og han har i hvert fald en stor chance for at komme med mellem de 10 bedste, men 7, det er nok lige det omkring, hvor det er knald eller fald. Det bliver dernede omkring de skiller, så ja, det gør det nemlig. Han må vente spændt. Stegmann. Ærgerligt for ham. Fik så flot en start, inden de måtte ud i en omkørsel. Så skal vi til det heat 19. Det er næst sidste i Vojens her i aften, men det kan meget vel blive heatet, hvor vi skal have VM-guldet placeret. Kig på de 2 mænd i midten. Greg Hancock, USA, og Greg Boyce fra Australien på 10 point. Hvis en af de 2 vinder, så er han verdensmester 1994. Og ligegyldigt hvem af dem det skulle blive, hvis det bliver en af de 2 herrer, så er det en sensation. Simpelthen intet mindre. Men også på yderbanen har vi altså en Tony Rickardsson, som har 9 point, bare 1 efter de 2 herrer. Så går han hen og vinder det, ja, så har han i hvert fald sikret sig mindst en omkørsel om guldet. Helt sikkert. Så vi har 3 mennesker her, som har guldet i deres egne hænder, kan selv afgøre det endnu. Plus, hvis Rickardsson går hen og vinder det heat her, så kan Hans også komme på samme antal point. Ja. Så vi skal i hvert fald håbe for Hans Nielsens guldchancer, at hverken Greg Hancock eller Greg Boyce vinder det. Altså Greg Hancock i blåt og Greg Boyce i hvidt. Tony Rickardsson i gult. Statisten i dette heat er Chris Louis på inderbanen i rødt, men han kan jo meget vel gå hen og blive matchspoiler, og det ville også passe Hans Nielsen og vi andre ganske udmærket. Så kom bare Chris Louis fra inderbanen. Han vandt jo sit sidste heat, og er sikkert nok rigtig tændt på at vinde det her også. Jeg vil tro, Hans Nielsen har hen og viske god råd til Chris Louis i rødt. Det er ham, de danske tilhængere skal satse på. Han kan give Hans Nielsen en ny guldchance. Men det ser ikke godt ud for Chris Louis. Og hvad med Henrik Gustafsson? Det er Tony Rickardsson. Det er Tony Rickardsson, der gør det. Tony Rickardsson, så ligger det stadigvæk, så kan Hans Nielsen sikre sig en omkørsel om guldet. Og Tony Rickardsson kan selv sikre sig i hvert fald en omkørsel om guldet, hvis det her holder. Sammen med Greg Boyce, for han kan også komme i afkørsel. Der kommer Greg. Men der er hård kamp om andenpladsen. Meget hård kamp om andenpladsen. Førstepladsen er oceaner væk. Lad os se andenpladsen. Det er de 2, som selv kan sikre sig også en omkørsel om guldet. De har begge 2 10 point nu. Det er i vidt øjeblikket Greg Hancock, USA, som dermed i hvert fald er sikker også på en omkørsel om guldet. Men vær helt sikker på, at det er Greg Boyce i den hvide, som ligger til de 2 point. Og det er ham, der får samme antal point som Tony Rickardsson. Og det er simpelthen flot kører Tony Rickardsson start helt ud på hviden. Og der sikrer Tony Rickardsson 3 point og slutter på 12. Dermed er han klar til et omkørsel om guldet, for det ved vi nu, der bliver for Greg Boyce fik 2 point fra Australien, og dermed slutter han også på 12. Så i hvert fald skal Boyce og Tony Rickardsson ud i en omkørsel om guldet. Skal vi have Hans Nielsen med? Det ved vi efter aftens sidste og 20. heat. Jeg skal love for, at der har været spænding. Prøv at se.
Craig Boyce laver faktisk starten med Tony Rickardsson, hvor lige før sving kommer han rigtig hurtigt ind i svinget og går ud midt i banen, hvor Craig Boyce flyver ind på inderne og lokker op, og så kører Tony Rickardsson simpelthen forbi ham der. Flot kørt. Utrolig udvikling, denne VM-finale har haft. Ved det hvad. Men er det godt kørt af Tony Rickardsson. Boyce laver sådan en fin hold, men se hvordan Tony Rickardsson kommer hele vejen rundt om. han går ud midt i banen, lige nøjagtigt det på kanten af, hvor døden den ligger, og så foden op, og så går det frem. Og der er ikke noget, der er ikke nogen, der kan fange noget på det. Og svensk forståelig glæde. Sverige, som altså sidst havde en verdensmester ved Per Jonsson i 1990, kan få det igen i aften ved Tony Rickardsson, manden der gjorde det så fremragende i 91-finalen på Nye Ullevi. Den uforglemmelige aften, da Jan O. Petersen sikrede sig VM-guldet her. Der vandt Tony Rickardsson sølv, siden af hans karriere stået lidt i stampe. Men det kan være i aften, han giver den det sidste trin op til eksplosionen til VM-guldet. Men det er også mange gange, når en ung kører har kommet op og fået den anden tredjeplads, eller fået en god placering, så næste år så sætter han forventningerne for højt. Og så er det, at han går ud og tror, at han er den gode kører, han nu er, og glemmer at arbejde for at blive bedre, og tror simpelthen, at okay, nu er jeg der, og nu skal jeg næste år, jamen, så vinder jeg bare. Og det sker der altså mange gange. Og det ser man næsten hver eneste år, at der er en, der laver et godt resultat, og næste år, så sker der ikke noget. Og nu koger stadion i Vojens 20.000, som har levet virkelig med i aften. Og her giver de nu denne mand al deres opbakning. Fra 20.000 stemmer lyder det Hans Nielsen, Hans Nielsen. Og det er ganske simpelt, det her lille regnestykke, jeg nu, for der er ingen vej udenom. Hans Nielsen skal vinde det. Gør han det, så har vi en omkørsel med 3 mand om VM-titlen 1994. Og han har også en god chance for at gøre det, fordi at dem han er ude med nu er blandt Samoilenko har ikke gjort så stor en god figur i aften, men nej, men det kunne meget vel være. Ja, og du kan være vis på, at Samoilenko, han vil da gerne stikke en kæppe i hjulet for sin gamle rival, Hans Nielsen. Helt sikkert, det vil de alle tre. Det er der ikke noget til. Og Hans er bane 3, det er ikke den bedste bane, der har været i dag, men han ligger op, hvad der skal til. Det bliver spændende at se. Det tror jeg nok. Men Hans Nielsen har det altså nu i egne hænder igen. Ja. Det har han, for han skal vinde her, så har han omkørsel, så det er op til ham selv, om han vil være den første dansker, og dermed den eneste dansker nogensinde, som vinder 4 individuelle VM-titler. I øjeblikket er der 3 mand, der har vundet 3 gange. Ole Olsen, Erik Gundersen og Hans Nielsen. Og så har Jan O. Petersen vundet 1 gang. Hans Nielsen kan nu blive outstanding. Han kan blive den første dansker, der vinder 4 VM-titler. Man kan se, at han havde lidt held med i det, da han fik en anden chance for at afgøre det. Eller får en anden chance for at afgøre det. Det kræver selvfølgelig, at han vinder det her og vinder omkørslen. Han har 2 heat foran, så de skal vinde begge 2. Ja. Og hvad med Samoilenko på inderbanen? Han skal nok prøve. Han har ikke gjort ret god figur i aften, så han vil prøve at se, om han kan slutte med en førsteplads. Det er helt sikkert. Men man må også sige, Jan, at når nu Hans får en ekstra chance, så Cox og Danø, det er 2 kører, han skal slå selv på bane 3. Helt sikkert. Han skal slå alle 3, og det har han også. Flot start. Sådan! Sådan! Iskoldt. Samoilenko på jagt efter ham, men Hans har lavet starten, men jeg synes, Sam trækker ind på ham. Og banen er jo også sporet, den er svær. En enkelt kørefejl, så er Sam der i hvert fald nu. Han trækker mere og mere ind på Hans Nielsen. I don't like it. Nej, Hans har en god føring. Det er han kører rigtig flot midt i banen. Ja, vi kan sammen ikke komme til at hente ham. Han fik taget godt afstand igen. Ja, det gjorde han. Det ser godt ud. Kigger sig lige tilbage nu og kan se, nu er der kontrol. Nej, det er en godt forspring nu. Passerer nu det gule flag, og dermed sidste omgang. Hans Nielsen er 200 meter fra at sikre sig en omkørsel om guldet 1994. I en finale, der har indebåret alt. Og der er den. 3 point til Hans Nielsen. 3 point til Hans Nielsen, og dermed omkørslen om guldet 1994.
Det har jeg ikke turde gætte på, da vi startede her. Ja. Du sagde ellers inden, da jeg spurgte, om du skulle låne 1000 kroner til bookmakeren, så ville du sætte dem på Hans Nielsen, men undervejs, der gav du ikke meget for Nordjyllands chancer. Jeg vil nok sige, at chancerne var lidt små, men som jeg også ved i Speedway, alt kan ske. Og der ser vi simpelthen en fantastisk start. Ja, den er lige til lærebogen. Den er lige til lærebogen, det. Helt cykelland foran nu, da han går ind i svingen. Løfter en lille smule midt i svingen der, men ikke noget, der ikke kan kontrolleres. Ikke. Fuldkommen, han er bare kørt. Ja. Så ikke en balance. Ja. Og så bliver der, jeg ved ikke om de kan høre det gennem deres tv-skærm derhjemme, men der bliver sejlet op af åen. Måske ikke den mest åndfulde sang, men den fungerer altså på sådan en aften. Helt sikkert, altså publikum får i hvert fald noget for de penge, de for at komme ud. Det gør de. Der er simpelthen sejlet derude. 20.000 sejler op og ned af åen. Der skal altså omkørsel til for at finde verdensmesteren i Speedway anno 1994. Et ganske interessant billede. En Hans Nielsen i dyb koncentration. Det minder mig om billedet, jeg så en gang af dig, Jan O. Petersen, da du vandt på Ny Ullevi før dit afgørende heat. Men der var du trukket udenfor. Du sad på nøjagtig samme måde som Hans, men du sad alene ude på en parkeringsplads. Ja, husker du det? Og hvorfor gjorde du det? Som det var i går. Jeg sad faktisk ude hele tiden, under hele løbet sad jeg derude for at komme væk fra alt tumulten, der sker ind i pitten. For at kunne koncentrere mig om, hvad jeg skulle gøre ude på banen. Som sagde, det er meget vigtigt, at man koncentrerer sig om at køre speedway. Ikke nødvendigvis at vinde, men om at køre speedway. Selvfølgelig vinde de heat, man skal til. Men ikke om, at man bliver verdensmester bagefter. Alt det der, for det kommer først bagefter. Men det er meget vigtigt at komme væk fra alt det tumult, fordi der sker så meget rundt omkring, og folk snakker og råber og cykler går. Og det er meget nervepirrende, og det er ligesom derfor, hvis man har et vis ro over det hele, så kan man klare det der, så kan man koncentrere sig om at gå ud og lave sin start og køre i løbet hjem. Det valgte du simpelthen at gøre ved at trække ud på parkeringspladsen? Ja, altså jeg har eksperimenteret med det et stykke tid, altså med til de store løb og tage det roligt ved mig selv, og det er sådan en erfaring, man får hen over årene, og den kender Hans nok også. Og Hans ved jo præcis også, hvad han skal gøre for at sætte sig selv op. Helt sikkert. Han ved, at han skal gå og vinde. Der er alle, der vinder, inden der er tabet, faktisk. Ja, jeg var fristet til at sige, at jeg tror virkelig på Hans nu, fordi han er så rutineret og kold og har prøvet det oftere end især, at vi har en VM-debutant, Greg Boyce, men de så måske lige billedet før også, hvor Greg Boyce bare stod og nød atmosfæren. Jeg ved ikke, hvordan pokker den knægt har gjort, men han har virket så afslappet hele aftenen. Det har han. Vi har ham her, og derfor er det er altså ikke sikkert, at han knalder den hjem, fordi det var også en Tony, som har kørt han har en vis erfaring, og blevet bedre og bedre i aftenens forløb her. Og jeg vil nok sige mere, Tony, han har erfaringen til det også. Altså, Craig Boyce skal stadigvæk gøre det, men Tony har en del erfaring i at køre VM, og det tæller måske her. Men okay, hvis Craig Boyce simpelthen bare er her bare for syns skyld og bare gøre sit bedste og ikke tænker på at vinde VM, så kan han godt. Men her, manden med de fantastiske rekorder i Speedway, 19 verdensmesterskaber har han hjemme. Vi vil være sikker på, det er 20. Det vil nok være det allerbedste for ham. I sin karrieres sensommer på grænsen til vinter, der kan Hans Nielsen altså tage en 4. VM-titel. Danmark har ikke haft en verdensmester i Speedway siden 1991. Jan O. Petersen, det er på tide, vi får det igen. Det er på tide, at Danmark ser lidt får en verdensmester i Danmark, så vi kan komme tilbage der, hvor vi var førhen okay. Det er lidt svært, for det der var vi simpelthen så mange gode kører. Men det er i hvert fald et stort boost for Danmark, hvis vi går hen og vinder det. Greg Boyce på inderbanen, aftens helt store sensation. Australieren, der er i sin første VM-finale nogensinde. Manden, som var ved at stoppe karrieren sidste år. Han havde faktisk besluttet sig at stoppe den professionelle tilværelse i England og rejse hjem til Australien. Intet fungerede for ham på banerne. Så skiftede han motorer, har fået et fantastisk comeback i år og har fået en helt ny mod på Speedwayen. Men at det skulle være en så radikal ændring, at det skulle kunne hjembringe ham en VM-guld, ja, det er næsten ikke til at tro. Men bare det, at han kommer på skamlen, ja, det vil også gøre ham lykkelig, og det er en stor, stor overraskelse. For Tony Rickardsson er det mere
kan man sige, et naturligt led i hans udvikling. Hans talent, indiskutabelt. Pæn karriereforløb. Starten i 91 med sølvmedaljen og har så været med i VM-finalerne siden. Uden de helt store præstationer. Men hvad bliver det nu? Mod en Hans Nielsen i midten, mand der med i sin 14. VM-finale. Skal han tage sin 4. VM-titel? Hans Nielsen går først ned i første sving. Han kommer ind over Drake Boyce. Her var han også Rickardson bag sig. Rickardson, som vi ved, kan kæmpe. Han siger, han kæmper som en vild. Som vi husker en Jan O. Petersen. Det kan også Tony Rickardson. Hans Nielsen har ikke noget hjemme endnu. Så går Rickardson indenom. Han går indenom. Han går forbi Hans Nielsen. Han går ind. Nej. Det er flot kørt. Nu må man bøje sig for. Så er det altså på jagt Hans Nielsen. Og det er nogle lange omgange, der bliver nu her på Tony Rickardson. Når Rickardson kunne gøre det, så er der også plads til en Hans Nielsen. Men Rickardson har skabt afstand. Helt sikkert, han kører en fantastisk fortsæt stærk computer. Han ligger bare halvlangsomt foran de andre. En omgang tilbage, og Sverige har verdensmesterskabet hjemme ved Tony Rickardson. Og Hans Nielsen får en af de anden pladser, han har haft så alt for mange af i den ellers flotte karriere. Det er flot. Og det er sidste sving, og det er Tony Rickardson, der ryster hovedet. Han kan ikke tro det, men det er sandt. Han er verdensmester 1994, og de svenske tilskuere strømmer ind på Speedway-banen her i Vojens. Det er simpelthen, der findes ikke en følelse som det her, at vinde VM. Er det godt, ja? Det er simpelthen det bedste at finde i hele verden. Jeg kunne så godt tænke mig at prøve det igen, men desværre. Craig Hancock blev nummer 4, nummer 5 blev Tommy Knudsen, og Jan Stegmann blev nummer 9. Alle 3 danskere har dermed kvalificeret sig til Grand Prix-serien næste år. Det er en nyskabelse inden for Speedway-sporten. Hvordan kunne det ske, at Hans Nielsen lod sig overhale efter sin utrolig gode start i omkørslen? Ja, det har han selv denne simple forklaring på. Fordi jeg dummer mig. Jeg laver simpelthen en fejl, og Tony han kører det virkelig godt heat. Det sker, jeg laver en god start. Jeg kommer ned ad langsiden ned til det fjerde sving, hvor jeg kører lidt inderbanen, fordi jeg var lidt bange for, at de skulle komme under mig, hvis jeg kører for langt ud. Men jeg så mig komme lidt for langt ind, hvor der var en glat plet, og så står jeg helt på tværs og simpelthen mister momentum og må slå af gassen. Og så var det for langt ind, jeg rigtig kom i gang igen op ad langsiden. Og så i mellemtiden så har Tony så kørt ind langt ud i banen, hvor der er lidt bid. Og tager chancen ikke at køre ud og prøve på at få nogle med gående op ad langsiden, og så kører han så under mig op ad langsiden, indenom mig op ad langsiden, ind i næste sving. Og det var godt hit af ham, og det var en dumhed af mig.